Er du til trail? Er du til rigtig teknisk svær trail? Eller skal du løbe vanvittigt langt i meget mudret eller udfordrende terræn? Så har jeg skoen til dig lige her. Columbia Montrail Trans Alps FKT version 3. Det er den tredje version af den yderst populære sko. Det er første gang, vi har den på vores løbeshop, og det er virkelig en sko, som vi har glædet os til at byde velkommen. Columbia Montrail Trans Alps FKT version 3 er udstyret med de ypperste materialer for at give dig den mest optimale løbetur under de værste vilkår. Lad os starte med overdelen. Den har en konstrueret strikoverdel, som gør den ekstremt behagelig at have på. Hertil er der disse ekstra syninger, overlag, som man siger, som er med til at styrke overdelen. Det er i det hele taget bare en meget behagelig sko at have på, og med forholdsvis tyk, tunge og en indersål, som er dejligt blød, så bliver det ikke meget mere komfortabelt. En lille sjov ting i overdelen er denne sok inde i skoen. Hvor man ofte sætter tungen fast med to elastikker i siderne, så kører siderne her hele vejen ud i skoen, som en ekstra lille strømpe, man sætter foden i. Snørebåndene er en smule elastiske, som du kan se her. Og indeni er der også lagt en sål, som gør denne trailsko vanvittigt behagelig at gå i. Den er dejligt blød, og man mærker ikke, at man går rundt på store trailknopper. Så går vi videre til mellemsålen. Mellemsålen er lavet af det, som man fra Montrails side kalder for flute foam. Det er tre forskellige slags skum, som man har smeltet ind i hinanden. Så hvis man egentlig skar skoen over, så vil man kunne se, at materialet ligger flydende imellem hinanden. Det kan se tilfældigt ud, men hver enkelt sål er lavet lige præcis med den rette mængde over det hele, så støtten ligger de rigtige steder. I mellemsålen ligger der også en såkaldt rockplate, som når du træder på noget hårdt, sender energien ud til siderne og ikke op gennem sålen. Den beskytter dig. Nu når vi til noget af det vigtigste i en trailsko, ydersålen. Som I kan se i denne trailsko, så har den nogle lange knopper, 6 mm helt præcist. Det viser en sko med stor styrke i det dybere mudder. En sko, som står fast og holder dig på benene i de mere voldsomme terræn. Når vi kigger på knopperne her, så kan vi se, at knopperne vender i forskellige retninger. Når du ser forfoden, så vender knopperne tilbage for at give et rigtig godt greb, når du løber op ad bakkerne. Midt forfod ligner det for nogen, at knopperne ligger huller til buller, men der er en helt klart mening til hver knop, hvor det handler om dræning af vand til greb i underlaget, så du ikke skøjter rundt og mudderet ikke sætter sig for meget fast. I den bagerste del vender knopperne fremad. Det er med til at hjælpe dig, når du løber ned ad bakke. Så bremser det stykke af sålen og sørger for, at du ikke ryger direkte på numsen. Det kan vi jo ikke have. Så alt i alt, så har du med denne Montrail Trans Alps FKT version 3 en fantastisk trailsko, som er klar til de helt store eventyr under de allermest krævende forhold.